det her. Nej, jeg ser det her. Hey! Stop dog! Det er bare hårdt. Det har også lige været i køleskabet. I køleskabet? Det her, det er svært. Tror du, det er din fødselsdag i dag, for jeg sagde, det var mors dag? Ja, jeg ser også kun for sjov, Anna. Anna, kan du ikke huske sidste gang, da vi holdt mors dag? Der vidste jeg det ikke. Nej, så kunne det nok gå. Deres morhed, hvor skal du hen? Pas på dem, der stiger ikke falder ud, for det er også Du vokser atirar videre her ned.